Godt, velkommen til. Vi skal smage en, hvad fanden hedder, Trinidad Scorpion Moruga Yellow. Vi skal fejre Premier League starter i denne weekend. Holder naturligvis med Liverpool. Læg mærke til, at farven står rigtig godt til Liverpool. Eller The Liverpool, som jeg fik at vide, det hed. Der var det over sidst. Trinidad Scorpion Moruga Yellow. Og jeg skal lige huske at sige, at jeg har fået lovning på belønning. Big Ben sort karamel og nogle vingummier, hvis jeg spiser dem. Jeg har allerede nu duftet, at den har samme klang som den der chocolate budiologi, jeg spiste sidste år. Det var en lidt styggelig oplevelse, men vi prøver på det her. Ja. Hold kæft, det er stærkt. Problemet med ghost cheating, jeg smagte sidste år, det var, at jeg fik usynlig ondt i ørerne. Det gør jeg ikke indtil nu af den her. Men den brænder helt uhæmmet. Nej. Det var en dårlig idé. Nej. Det er din færre. Nej, var det stærkt. Sig lige alt med mælk engang. Det rykker sgu også lidt i ørerne nu, ja. Mere. Ej, tak. Ej, jeg gider hente karamel. Ej, jeg siger tak for nu.